Indimellem er det helt sort, der hvor man kigger hen, er der kun helt sort. Den eneste vej ud af dette er ved at gå i den rigtige retning, og hvad er så det? Ja, det er jo det. Det er det, der er det. Det er vel det, man kalder en rigtig depression. Depression. Så mangler jeg en repression. Hvad er det, jeg mangler? Jeg mangler noget. Jamen, det er stadig helt tydeligt, at jeg mangler noget. Der er noget, der mangler. Så vand mig dog. Så vand mig dog. Kom nu i gang. Vand mig. Det er jo helt tydeligt, at jeg mangler vand. Hvad er vand? Gluk, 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 gluk. Det hele er jo fuldstændig ligegyldigt, er røvtræt af alt og alle. Det hele er fucking meningsløst og ligegyldigt, jeg hader det hele. Åh nej, hvor er jeg træt af det hele, og er træt af at være træt, og træt af at være træt, og træt af at være træt. Jeg er så træt, jeg har ikke overskud eller energi til noget som helst. Kom nu i gang, gør nu noget. Nej. Jeg mangler noget. Det er jo helt tydeligt. Jeg mangler noget. Hvad er det, jeg mangler? Jeg mangler noget. Se det. Det er jo det. Skal jeg så helt ned og kravle hen ad gaden for at finde noget vand? Skal jeg så helt ned og kravle på moder jord og kravle hen ad gaden for at finde vand? Jeg er i mit eget mørke. Jeg tror, jeg er i mit eget mørke. Jeg tror, jeg er mit eget mørke. Jeg er mit eget mørke. Jeg vil helst blive i mit eget mørke. Jeg nyder min egen smerte. Jeg nyder mit eget mørke. Jeg kender min egen smerte og mit eget mørke. Det er dejligt trygt. Jeg vil ikke ud herfra. Jeg vil helst ikke ud herfra. Lad være at prøve at få mig ud herfra. Og det regner hele tiden. Der er regn alle vegne. Og selvom jeg har købt en paraply, så regner det, og det regner indeni. Jeg har brug for vand, men det er noget helt andet vand end det her vand, jeg har brug for. Selvom jeg har købt en paraply, så regner det konstant. Jeg mangler kærlighed. Det er jo det, jeg mangler. Det er da helt tydeligt. Så skaf mig dog noget kærlighed. Så elsk mig dog. Jeg skal have noget kærlighed. Det er det, jeg skal have. Kom nu og giv mig noget kærlighed. Elsk mig. Så får jeg det bedre. Det tror jeg gør. Så tror jeg får det bedre. Nej, det virkede heller ikke. Det virkede jo slet ikke. Nej, det virkede overhovedet ikke. Au, hvor gør det ondt. Au, det virkede overhovedet slet ikke. Nu har jeg det endnu værre. Meget værre. Nej. Jeg vil dø. Jeg vil dø. Det er det eneste, jeg vil. Jeg vil bare gerne dø. Kan jeg vide, om jeg kan finde ud af det at dø? Kan jeg ikke få nogle piller? Kan jeg ikke få nogle piller? Jeg skal bare have nogle piller.
Piller. Lykkepiller, lykkepiller, lykkepiller. Ja tak, ja tak, ja tak, ja tak, ja tak, ja tak. Lykkepiller. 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 Nej, det virkede heller ikke. Nej, det virkede slet ikke. Nej, der er ikke noget, der virker. Nej, det virkede heller ikke. Jeg må tage på ferie. Det er det, jeg må gøre. Jeg må tage på ferie og ligge i solen, og så får jeg det bedre. Så får jeg det meget bedre. Jeg må tage på ferie. Jeg er rigtig ked af det. Det er det, jeg er. Jeg er rigtig, rigtig ked af det. Det er det, jeg er. Det hjælper at græde. Jeg er i sorg. Depression er ikke udtrykt sorg. Hvad er det, der sker? Der er noget helt galt. Hvad er det, der sker? Jeg mangler noget. Der er noget galt. Hvad er det, der sker? Jeg er en fiasko. Jeg duer ikke til noget. Jeg kan ingenting. Jeg er ikke god nok. Ingen elsker mig. Hvad er det, der sker? Det er en kæmpe fiasko. Hjælp mig. Hvad er det, der sker? Jeg kan ikke holde det ud. Jeg er ved at give helt op. Alt er galt. Det hele er noget lort. Verden er forfærdelig. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Nej, det virkede heller ikke. Det virkede slet ikke. Jeg har brugt en formue på det lort, og det virkede ikke. Jeg har fortalt alt, og det virkede ikke. Hvor mange timer, hvor mange penge har jeg ikke brugt på det? Det virkede overhovedet ikke. Hvad er det, der sker? Der er ingenting, der virker. Der er ikke noget, der virker. Hvad sker der? Tænke. Jeg vil dø. Jeg vil dø. Jeg vil dø. Kan jeg finde ud af at dø? Jeg giver op. Jeg giver helt op. Jeg giver op. Gud hjælp mig. Gud hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig. Gud hjælp mig. Der er ikke flere veje tilbage. Jeg har prøvet alt. Gud hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig. Det er helt gratis. Det er helt gratis. Det er helt gratis. This is the end, my friend. This is the end, my friend. This is the end, my friend.